Hvorfor kommer raketten ikke ned i den? Den motor. Har du en chrysanthemum? Ja. Fyrer du den her? Til sidst? Ja. Det er klokken 12. Filmer du dem bare sender? Jeg har nok nødt til at køre lige færdig længe. Det er nok fint. Hvor stor er den? Men det var lyset. Ej. Var det det? Nej. Det er næsten hele det jorden, de gør. Hvor mange penge har I fået dernede? Det er ikke det meste af det, men jeg har fået en gratis, og jeg har... rabat alle steder, altså... Hvorfor har du fået rabat alle steder? Jeg kan. Det er Alexander. Det er krudtkongen. Så hvad har du så for dig nede, tror du? Altså i normale priser går der vel... Hvad? Går der vel 5.000 i normale priser. Hvad har du betalt? Jeg fik for 2.000 kroner gratis krudt i går. Hvorfor det? Altså, Hvorfor fik du det? Arbejdet derude. Nej. Ej, det var flot den der. Ja. Jernstøv, hedder den det? Ej, jeg lærer dig med de der elitesoldater. Hvor kommer det stresssyndrom i skoven? Ligger det godt grave den ind? Hvordan virker det, det der lunde noget der? Det kører. Det er fordi, at dem vi har sat sammen, sidder en hovedlund og en reservlund. Reservlunden den brænder ud, så kan du koble det næste batteri på, fordi det faktisk bliver brugt. Ja. Hvordan kobler du den sammen? Tape. Tape? Quick match. Ej, jeg havde mig med et øjeblik. Ja, ja. Så er de så også kigge, eller hvad? Det var sådan der. Det er ens, eller hvad? Det er ondt, eller hvad?
Nej. Ja. Altså, det er fra samme mærke, så der er meget ens samme effekter i. Ligger bare det. Det gør det godt nok.